Velkommen til A. Kult Ethnic. Dagens gæst i dag er en multikunstner. Han er blandt andet skuespiller, video- og filmmager og kommende forfatter. Derudover er han DJ, og han har for nylig lige udgivet et nyt album, et debutalbum, og min gæst er Ghazi Bakar. Udtaler jeg rigtigt? Ja, næsten ikke. Ghazi Bakar. Ghazi Bakar. Jeg vil først og fremmest sige tillykke med de flotte anmeldelser, du har fået. Blandt andet i GAFFA har du fået en rigtig god anmeldelse, hvor at, de taler om, at du faktisk har internationalt potentiale. Det er jo rimelig flot for en debutalbum. Det er faktisk Djembe, der skriver det. Ja. Så Djembe, deres anmeldelse, ikke? At de roer sådan til skyggerne, ikke? Og jeg, eller CD'en fortjener international opmærksomhed. Ja. Kan du forklare lidt, hvad... jeg har jo læst mig frem til, at CD'en er dit debutvalg og et soundtrack også. Ja. Kan du forklare lidt om, hvad... Altså den her CD er oprindeligt tænkt som en soundtrack til en manuskript, jeg skrev for et par år siden, som jeg faktisk er ved at udvikle til en bog. Så det vil sige, at jeg har lige sendt det første udkast af bogen til et forlag, Gyldendal. Så jeg er spændt på at høre, hvad de har at sige omkring det. Men dengang, da jeg skrev det der filmmanuskript, så sendte jeg det til noget af M&M Production, som faldt for historien, og vi holdt et par møder. Og så, da så blev den sendt ud til Filminstituttet for at sige, om vi kunne få nogle penge. Ja. Og svaret dertil var, at de havde tænkt sig at lave et novellefilm ud af den, og derfor de bad mig om at forkorte historien. Ja. Og det gjorde jeg så et par gange. Men i sidste ende så følte jeg, at historien mistede sin essentiale. Ja. Så derfor i sidste ende valgte jeg at sige til Filminstituttet, at jeg vælger at forlænge historien til en spillefilm, i stedet for at blive ved med at korte den til et novellefilm, som de havde tænkt sig. Jo. Hvordan med, er den færdig lavet film? Nej, filmen er ikke engang lavet. Den er ikke lavet, så du er simpelthen faktisk i virkeligheden gået baglæns. Så du har faktisk lavet soundtracket før film og før bogen. Ja. Altså jeg lavede soundtracket først, ikke? Og så i mellemtiden så har jeg gået hen og forlænget den der historie til et filmmanuskript. Ja. Og jeg har også lige for nylig sendt den til et par steder, så jeg er spændt på, hvad de har at sige. Men ud af det, så mødte jeg også en forfatter på et tidspunkt, som var meget interesseret i at læse den historie, så jeg sendte til vedkommende. Og hun også synes godt om det, og hun tilbød mig gratis konsulentarbejde for at finde ud af, om vi kunne få den udviklet til en bog. Ja. Og det synes jeg straks, det var en vildt spændende idé. Så har jeg så jævnligt holdt nogle arbejdsmøder med hende, hvor vi så snakker om, hvordan vi kunne udvikle den her historie til en bog. Fordi jeg har aldrig skrevet en bog. Jeg er ikke en forfatter på den måde. Du er også debutant på det område. Jeg er også debutant, ikke? Jo. Så jeg blev ved med at skrive en masse ting og sendte den til hende, ikke? Og hun gav respons omkring, om jeg er på rette vej, hvad skal jeg gøre anderledes, og så videre, og så videre, ikke? Så det kommer til at ligne en bog, ikke? Jo. Jeg tænkte mig, at vi skulle se en musikvideo, og det er blandet for de nye album. Ja. Og jeg ved, at hvad er det for en video, vi skal se til at starte med? Ja, så vi skal se en video, der hedder Kismet, som er også titelnummer på den her debut-CD, som i virkeligheden er hovedpersonen, både i den bog og så i den filmmanuskript, hvor det så oprindeligt handler om en kurdisk pige, der hedder Kismet. Ja. Det er så den, vi skal se nu. Det er den, vi skal se nu. Men lad os kigge på det.
Den video, vi lige har set, det er jo, altså når jeg ser den, og jeg har hørt din musik, så forbinder jeg det med rejse. Har det været meningen, eller har du haft andre tanker bag ved lige præcis det nummer, vi har hørt? En rejse? Nej, ikke nødvendigvis en rejse, men det er jo så meget individuelt, hvordan man opfatter musik. Hvordan man opfatter det, ikke? Jeg tror ikke, jeg har haft nogle klare idéer omkring, hvad jeg vil med dit nummer, andet end at det var et nummer, der beskrev følelserne af den her person, der hedder Kismet, som spiller hovedrollen i den der historie. Ja. Hendes turbulente forhold. Altså man kan sige, hendes rejse. Det der, hvad der foregår. Ja, en mental rejse, måske mere end udvikling fra til noget, hun er, til noget, hun udvikler sig og så videre. Jo, men det er også sådan på en eller anden måde den rejse. Det er også en rejse, ja, det er en slags rejse, kan man sige. Altså mere mentalt frem for fysisk rejse. Jeg vil i hvert fald sige, jeg vil helt klart anbefale det her nummer, i hvert fald også til at slappe af til. Det er et virkelig godt nummer sådan, til at stresse af ved, og bare drømme sig væk. Ja. Udover det, så ved jeg også på den her CD, og det er der også blevet snakket meget om i de medier, jeg har læst omkring dig, det er, at der er en stjerne, sanger på hvad hedder den her CD. Hvem er det? Jamen, det er Kurdistans største kunstner nogensinde, som hedder Shwan Pervez. Han er for mig symbolet på Kurdistan. For mig er han en form for Nelson Mandela. Ja. Men bare for Kurdistan. Og ikke nok med det, jeg synes, han er verdens mest smukke og melankoliske og så videre stemme. Ikke? Og jeg er så fascineret af hans stemme og hans musik. Så jeg spurgte ham, om han kunne tænke sig at med igen, og det sagde han ja til. Og jeg var
jeg bare vildt glad. Ja. Og så lavede jeg et nummer, og det var det. Ja, jeg ved også, udover at du har selvfølgelig sat en CD på gaden, så har du også været medstifter til en bestemt klub her i Danmark. Ja. Jamen, altså jeg for et par år siden stiftede noget, der hedder Klub Oriental, og grunden til, at jeg stiftede det klub, er, fordi jeg arbejder også som DJ. Ja. Og det gør, at jeg er tit ude og spille i forskellige sammenhænge. Men jeg har tit lagt mærke til, at folk med en etnisk baggrund, især fra Mellemøsten, har tit et sted, hvor de mangler et sted, hvor de kan komme ind og høre deres musik og føle sig hjemme. Ja. Uden alt det der vrøvl med, at de render rundt i byen, og på grund af hudfarve, dit og der, så får de ikke lov til at komme i hist og pist, ikke? Og blive kigget underligt på, ikke? Fordi det hedder Hassan og ligner en Hassan og så videre og så videre. Så tænkte jeg på, hvorfor ikke stifte et klub, hvor det her folk kunne komme ind og føle sig hjemme og høre deres egen musik og møde deres venner og kammerater og komme hinanden ved og måske af den vej og starte en form for integration. Så det er det. Ja. Men vi har ikke nogen fast sted. Nej, altså, der er ikke et bestemt sted i København. Der er den her koncept, ikke? Det gør, at vi tit er afhængige af andre steder. Vi tit betaler en masse penge for at skulle lege os i en lokale. Ja. Og nu udstyre ting og sager og skal pynte og gøre dit og dat, ikke? Og så den vej, så holder vi sådan nogle fester, ikke? Men oprindeligt var det meningen, at vi skulle måske have søgt nogle penge, nogle midler til at starte en eller anden klub, hvor der var et feststed for den slags arrangement, fordi jeg synes, der er virkelig brug for det, ikke? Jo. Jeg tror faktisk også, så en af grunden til, at der er mange af de der unge med indvandrerbaggrund, som går rundt og keder sig, det er, fordi de har ikke et sted, hvor de kan komme ind og være kulturelt deres egen måde. Jeg ved også, altså... Det var det, der var ideen. Ja. Meget spændende. Altså også en rigtig god idé i virkeligheden. Jeg synes, vi skal se en musikvideo til for dit nye album. Hvad er det for en, vi skal se nu? Ja, vi skal se et video, der hedder Thunderbreak. Ja. Jeg har faktisk ikke nogen historie omkring den video. Det er bare et nummer, jeg lavede på et tidspunkt, og så skulle jeg kalde den en eller anden, så valgte jeg at kalde den for Thunderbreak. Ja. Så det er det, vi skal se nu. Ja, så lad os kigge på den.
Tak. Jeg synes også, det er en interessant video. Du er meget med selv i den. Har det været et bevidst valg, da du lavede den? Ja. Altså, de 2 videoer, vi har faktisk indtil videre set, er lavet med 0 midler. Ja. Det er faktisk nogle gamle optagelser, jeg havde for nogle år siden. Så klippet klistret sammen med noget andet inden for iMovie eller Final Cut Pro, faktisk effekter. Ja. Så altså det er ikke nogen af de bedste videoer, man kunne. Nej. Det er lavet på amatørplan, ja. men det vigtigste er, at de bibringer det her budskab af musikken, som jeg synes er meget vigtigt. Helt sikkert. Og jeg synes, det er lige så godt nummer som det første. Og igen er det også en association til, at dit musikstykke, jeg synes meget, at din musik er noget, man både kan tænke sig at høre derhjemme, altså hvor man slapper af og bare vil virkelig stresse af. Men samtidig kunne jeg også forestille mig at stå på en klub sammen med nogle venner og høre det. Hvad er det for en genre? Altså dit nye album, hvad kan man beskrive den? Man kan beskrive den som chill out, lounge. Det er den slags musik, som man faktisk hører på caféer rundt omkring en søndag dag. Eller også, jeg har også hørt andre, der siger, at man kan også bruge den i soveværelse, hvis man vil det. Ja. Men det er sådan noget musik, man skal slappe af til, og også det er sådan noget, der kører i baggrunden, som man nogle gange opmærksomhed, det er der, nogle gange elektronisk. Elektronisk. Ja. Med etnisk islet, ikke? Jo. Så det er jo på en måde faktisk i stil med Trantemøller. Ja. Og jeg har faktisk fået at vide, at jeg er den første kurder, der nogensinde, der laver den slags musik. Ja. Og så er der også nogen, der kalder mig for kurdisk Trantemøller. Det er jo ikke en dårlig titel, kan man sige. Nej, og jeg ved også, du er inspireret af ham. Ja, men jeg kan godt lide det, han laver. Ja. Men før ham, så var der en nordmand, der hedder Biosphere, som jeg er totalt fascineret af. Ja. Som jeg synes, han er The Godfather of den slags ambient, chill-out, lounge-musik. Ikke? Og så før det, så var der selvfølgelig Brian Eno, der var den rigtig Godfather til den genre. Til den genre, Men det er en genre, der var blevet meget populær. Altså der er kommet det her compilations, der hedder Buddha Bar Compilation, Café Del Mar, hvor der tit kun den slags musik. Ja, jeg ved også, der sker meget, altså man har taget meget, der er også sket meget i Berlin, mange klubber der, og man må også håbe, det kommer til Danmark. Altså det får det samme succes i Danmark. Jamen det eksisterer i små mængder. Ja, også meget undergrund har det været, ikke? Meget undergrund, men forhåbentlig. Her til sidst, så vil jeg høre, hvis seerne kunne tænke sig at købe CD'en og vide mere om dig. Hvor kan de det? Altså CD'en er i efterhånden kommet i en del butikker i Danmark, især Guf. Men ud af det, så kan man lede efter den på internettet under mit navn eller CD'ens navn, og man kan også gennem mit hjemmeside, som hedder pager.dk, gå ind og se, hvor man kan få fat i den CD på internettet. Ikke? Og meningen er også, at den snart også kommer på iTunes. Jeg har en distributionsselskab, der arbejder på, at man også kan købe det gennem iTunes. Ja. Jeg vil spørge dig engang, har det været svært for dig at få omtalt din CD? Ja, det har det faktisk. Altså, jeg har, som alle andre kunstnere, og sendt CD'en med omtaler, eller med pressemeddelelser til alle mulige medier. Og så har jeg også lavet en opfølging på den, hvor jeg så ringer dem op og siger, hvad så? Har I lyttet til CD'en? Ja. Og de fleste siger, ja, vi har lyttet til CD'en, og så siger jeg, hvad så? Kunne I lide musikken? Jamen, det kunne vi godt lide. Jamen, kort en anmeldelse? Nej, det gør det ikke, fordi... Så siger jeg, hvorfor? Jamen, det er fordi, du er ikke kendt. Og så siger jeg, jamen, det er jo lige netop sådan en som mig, der har brugt den omtale, altså, det er ikke Kim Larsen, fordi han er jo kendt i forvejen. Ja. Så jeg synes, det har været lidt svært at få omtale, ikke? Altså, selvom de fleste af dem kunne godt lide musikken, og så det synes jeg, det har været lidt trist. Jamen, det er jo også mærkeligt, fordi en debut-CD
skulle netop. Nemlig. Der er man næppe kendt, når man kommer ud med en debut-CD. Ikke? Så det, men jeg håber da i hvert fald, at der er flere, der får øjnene op for dig, fordi at, de eller hvad kan man sige, anmeldelser, jeg har læst, de er i hvert fald positive. Tak. Og du må have tak, fordi du kom. Tak. Her til sidst, mens rulleteksterne kører, der skal vi se en video. Hvad er det for en? Ja, det er faktisk en video, jeg har lavet som DJ. Det er en remix af en største kurdiske sanger nogensinde, Shawan Perver, og nummeret hedder Halepta. Lad os se det, og tak fordi du kom. Tak fordi jeg måtte komme. Og tak fordi I så med af Cool Ethnic på gensyn. Ladies and gentlemen, your DJ Gazi, DJ Gazi. وزيد أقدم كلوكاش خانان وزيد أقدم سري بالجوان دياران وزيد سرك العدلي خدا مجلوكم بساج خمان وكلانو دردان برينم عقد ولولو ديسابون بوبارانه هذا قديم شدومانه ديسانا نالا برندارانه دنگي داي قاتل السرور كيوانه بابك كدر خدا بيج سرداروخانه ليزاروك مانه بنفس بروح بجانه آخ برندانه